Hallo? Massi, hvor fuck er du seriøst? Jeg er på en eller anden station. Hvad fanden skete der egentlig i går? Ja. Jeg er på den gæsteliste. Det er du ikke. Jeg kan komme ind hvor jeg vil. Det kan du ikke. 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 Jeg er på den gæsteliste. Det er du ikke. Jeg kan komme ind hvor jeg vil. Det kan du ikke. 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 Jeg ved sgu heller ikke. Jeg er også fucking dårlig, mand. Massi, vi er blevet fucking værter til i aften. Nej vel? Ej, fuck mand, det gider jeg ikke. Jeg kan slet ikke overskue. Hvad sker der? Hvad fuck? Okay Massi, jeg finder lige ud af, hvordan jeg kommer hjem til dig, okay? Så tager vi den bare derfra. Fuck af, mand. Kom væk med dig, kom så ud.